Velkommen tilbage. Så fik vi lige en lille pause, og jeg havde også en rigtig dejlig snak i pausen. Nu har vi snakket lidt om menneskehedens problem, og hvorfor det er, vi bliver syge. Og sidste gang fik vi ikke helt enormt meget mulighed for at snakke om, hvad så løsningen er. Og det er selvfølgelig rigtig vigtigt, at vi også får snakket om det. Så det skal vi tale lidt mere om her i nummer 2 sektion. Hvor vi også kommer ind på loven, og hvordan det er, at vi fungerer, hvad det er, der er galt, og hvordan vi ændrer det, der er galt. Vi starter med igen at kigge på det her med loven i universet. Vi har den første grundpille, som er, at intet eksisterer eller fungerer af sig selv. Intet eksisterer eller fungerer for sig selv. Alting, som eksisterer og fungerer, er skabt som en kanal. Der er en indgang, der er en udgang. Der er et sted, hvor man må tage, og et sted, hvor man må give. Og så er der en årsag, og der er en effekt. Og det betyder, at alt, som lever eller fungerer, må tage energi eller liv udefra for at give det videre. Og spørgsmålet er så, hvor kommer den her energi, eller hvor kommer livet fra? Er der nogen, der ved det? Det kommer selvfølgelig fra vores skaber. Ikke også? Så det eneste sted, hvorfra vi kan tage for at kunne give, det er vores skaber. Og der skal vi se lidt på, hvordan det hele startede, da Gud skabte mennesket. Gud skabte mennesket ud af hans livsånde og ud af jord. Og ud af Guds livsånde, der fik vi en meget kompleks ånd. Og ud af jorden, der lavede han en meget kompleks krop. Og når de to ting fungerer sammen, så har vi et levende væsen, eller det vi også kalder en sjæl. Hvis kroppen bliver destrueret, så vil ånden ikke længere kunne fungere af sig selv. Og hvis ånden, den lukker øjnene, han har sagt, det kan man næsten ikke sige, men hvis ånden ikke længere er, så kan kroppen heller ikke fungere. Så der er ingen af de to enheder, der fungerer hver for sig. Men så længe de er sammen, og de lever, så har vi et levende væsen. Og vi så på i vores tidligere præsentation, at åndens behov, det er kærlighed. Der har vi sikkerhed, harmoni, sandhed, frihed, retfærdighed, fred, anerkendelse, glæde og accept og mange andre ting. Og at kroppens behov er kemi, det vil sige mad, vand, ilt, sollys og hvile. Og elektriske impulser, som kommer fra åndens beslutninger. Det vil sige, hvis ikke der er nogen beslutninger, som bliver taget i ånden, så holder mennesket op med at kunne fungere. Det er lidt det, som vi kan se, når et menneske ligger i en respirator og måske ligger i koma, så måler man de her elektriske impulser, og på et tidspunkt så stopper de, og de stopper, når ånden holder op med at leve. Når ånden slukker, så slukker de elektriske impulser i kroppen. Mennesket bliver altså skabt som en kanal, og vi har set, at det mennesket har brug for, er at tage liv og energi fra det skaber. Og kemien, hvor får vi den fra? Det vi har brug for at spise. Det får vi fra naturen, ikke også? Så spørgsmålet er, hvad er det, vi tager fra vores skaber for at have liv og energi? Og vi har et fint lille vers i Bibelen, som siger, at mennesket skal ikke leve af brød alene, men af hvert ord, der udgår af Guds mund. Kan I huske det? Matthæus 4:4, det står vist også andre steder. I det gamle testamenter for eksempel. Men det, som er vigtigt at forstå, det er, at grunden til, at det bliver sagt, at mennesket skal ikke leve af brød alene, det er fordi, at mennesket tror, at så længe jeg bare får mad, så er alt godt.
Men der er noget andet, som er vigtigt for at kunne fungere. Og det er den information, som vi indtager. Fordi de åndelige behov, de bliver stillet ved information. De bliver stillet ved Guds ord. Ved kærlighed. Og så længe jeg tager informationen fra Guds ord, og jeg tager informationen fra min skaber, så kan jeg give det videre til mennesker og dyr og tage mig af naturen, ligesom det var min opgave. Men spørgsmålet er bare, hvad er vigtigst for korrekt funktion? Er det kemi? Eller er det ånd? Vi har en tendens til at snakke enormt meget om sund mad og sund livsstil. Og det er der ikke noget galt i. Der er ikke noget galt med sund mad og sund livsstil. Men spørgsmålet er, da Adam og Eva blev skabt, hvad var det første, de gjorde, da de åbnede øjnene? De så Gud, ja. Men hvad skal der til, for at de kunne spise? Der skal være mad til stede, det er klart. Men hvad skal der mere? Kunne de have spist noget, hvis de ikke var i stand til at bevæge sig? Nej. Ja, så det vil sige, for at man overhovedet kan indtage mad, så må ens åndelige behov være opfyldt. Er det ikke meget interessant? Det første, der sker, når et væsen kommer til live, det er elektricitet. Det er åndelige behov, som bliver opfyldt og laver elektriske impulser, sådan så du kan tage med din hånd fat i et æble og putte det ind i munden og tage en bid. Kan du godt se, at uden den elektriske energi, så kan du ikke engang spise din mad. Så broccoli er ikke vores største problem. Okay? Det er godt med sund mad. Men vores problem er ikke mangel på sund mad. Menneskehedens problem er ikke mangel på sund mad. Den sunde mad er tilgængelig for næsten alle. Selvfølgelig er der områder i verden, hvor den ikke er. Det vil jeg ikke negligere. Men for langt de fleste af os, så er den sunde mad tilgængelig. Hvad er problemet? Vi vil hellere have noget andet. Og hvorfor vil vi det? Fordi vi har den forkerte identitet. Kan I godt se det? Så vi kan tage mennesker og placere dem i de rette omgivelser, og give dem al den rigtige mad, og give dem alle de rigtige vilkår for at kunne dyrke motion og gøre alt det rigtige. Men hvis ikke de forstår, hvordan de stiller deres åndelige behov, så virker det for en stund, og lige så snart de flytter sig ud af stedet, så har de ingen chance for at overleve. Det vil sige, at vores måde at behandle folk på, og behandle deres sygdom, den er fuldstændig nyttesløs. Fordi vi lærer dem ikke hjælp til selvhjælp. Vi lærer dem, at broccoli redder dem. Men broccoli redder ingen. Okay? Mennesket fik en opgave fra Gud, da han blev skabt. Her har vi jorden, og vi kan se kredsløbet, at alle må tage for at kunne give, tage for at kunne give, tage for at kunne give, tage for at kunne give. Og menneskets opgave, her har vi Adam, det var at tage sig af naturen og mennesker omkring ham og dyrene. Og den eneste måde, hvorpå han kunne gøre det, det var ved at få sin åndelige behov tilfredsstillet hos Gud, hos hans skaber. Så alt han måtte gøre, der måtte han få vejledning og visdom hos Gud. Og ud fra den information, han modtog fra Gud, så tog han beslutninger, og alle hans handlinger var i overensstemmelse med den information. Så kunne han behandle hans medmennesker korrekt, så kunne han behandle dyrene korrekt, og så kunne han behandle naturen korrekt. Nu er problemet jo bare det, at Adam på uforklarlig vis fjernede sin tillid fra hans skaber og hen til noget andet. Han blev adskilt fra sin skaber. Og så er spørgsmålet, hvor meget godt kunne han så gøre derefter? Når man er adskilt fra ens kilde til liv, hvor meget godt kan man så gøre? Ingenting.
Så her har vi Adam efter syndefaldet. Som en kanal. Han giver, fordi det ved han, at han skal. Til sine medmennesker, til dyrene og naturen. Men problemet er, at han har erstattet kilden til kærlighed med en kilde, som aldrig kan opfylde hans behov. Han har puttet årsag og effekt på samme side. Kan I godt se det? Effekt er der, hvor vi giver. Men nu har han også sat effekten op derfra, hvor han skal tage fra. Det vil sige, at han tager ting, som han ikke har brug for. Det er det, han orienterer sig efter. I stedet for at orientere sig efter det, som kommer fra Gud, så orienterer han sig efter det, som kommer fra de væsener, som er omkring ham. Og i sidste ende, så har djævlen ham lige der, hvor han gerne vil have ham. Fordi nu vil han reagere ud af det, som andre mennesker siger og gør, i stedet for at reagere ud af det, som Gud han siger og gør. Og så bliver han syg, og det er det, vi kiggede på i sidste foredrag, det er, at årsagen til sygdom, det er, når mennesket gør sig uafhængig af den eneste kilde til liv. Er det ikke interessant? Årsagen til degeneration, og årsagen til sygdom, og årsagen til død, det er, at mennesket har gjort sig uafhængig af den eneste kilde til liv. Så simpelt er det. Da jeg opdagede den sætning, så blev jeg virkelig glad den her uge. Jeg blev virkelig glad, for jeg tænkte, tænk at noget, som vi gør så vanskeligt, er så simpelt. Så har vi den her ubevidste eller underbevidste identitet, som er fejlen i vores hjerte. Og den kiggede vi også lidt på i sidste præsentation. Intet eksisterer eller fungerer sig selv. Intet eksisterer eller fungerer for sig selv. Og her har vi loven, som hjælper os til at se, hvordan vi egentlig skal fungere. Og så længe at vi fungerer som en kanal, som er åben i den ene ende og åben i den anden ende. Jeg ved, jeg er en skabning, og jeg er afhængig. Jeg kan ikke skabe noget. Jeg har intet, så jeg må tage det for at kunne give det. Så er alting vældig godt. Men på den anden side, så har vi den identitet, som vi er født med, som vi har arvet. Og den skabning, eller den identitet, fortæller os, at vi er uafhængige, at vi selv kan skabe vores kærlighed, og at vi har noget, som vi kan miste. Og det er en kanal, som er i stykker. En kanal, som giver for at modtage noget. Og så kan I godt se, at hvis man giver noget, men for at modtage noget, så kan man ikke længere indgå i det der kredsløb, som findes nede på jorden dernede, hvor I kan se. Så passer man ikke længere ind i cirklen. Og så dør man. Fordi alt, som ikke giver, det holder op med at eksistere. Har I nogensinde set et træ, som ikke længere bærer blade eller frugt? Og hvad ved man om det træ? Det er dødt. Fordi alt, som ikke giver, det dør. Så simpelt er det. Og vi kan se her, at årsag og effekt er aldrig samme sted. Så hvordan har vi fået den her identitet? Fordi vi har jo i hvert fald ikke selv valgt den. Hvis man kunne trykke på en knap, så tror jeg, de fleste af os ville synes, det var rigtig rart, hvis man altid kunne elske. Her har vi Adam. Ups, nu forsvandt han. Vi sætter ham lige op igen. Og Adam, han blev skabt med den rigtige identitet. Adam vidste godt, hvem han var. Han vidste, at han måtte tage for at give, og at han måtte tage fra Gud. Og så satte Gud Eva ved siden af. Og Eva kom til hvordan? Fra Adam. Okay. Så Eva kom ud af Adam. Hun havde også den rigtige identitet. Og vidste godt, at hun var skabning, et barn af Gud. Det vil sige, hvis Eva kom ud af Adam, hvor mange af de mennesker, som kommer efter, vil så komme ud af Adam? Det vil de alle sammen. Okay? Det er også derfor, vi ved, at vi alle sammen fungerer på nøjagtig samme måde. Vi har nøjagtig samme problem, fordi vi kommer alle sammen fra den samme mand. Det, som så sker, det er, at Eva, hun fjerner sig ud af sin tillid til sin skaber. Og så sker der det, som er alle mænds værste problem. Kvinden overtaler manden til at følge efter,
Men Adam havde mulighed for at lade være. Han gjorde det alligevel. På uforklarlig vis så fjernede han sin tillid fra Gud hen på et menneske. Han var ikke skabt til at stole på noget som helst andet. Der var ikke en indgang nummer 2, hvor information fra andre kunne komme ind. Det er nøjagtigt lidt ligesom en iPad. Den har en indgang, og den passer med en oplader til en iPad. Du kan ikke bruge en computeroplader i en iPad. Adam var skabt med en indgang til information fra Gud. Han var ikke skabt med en indgang til at stole på information fra et menneske, fra et dyr, fra nogen som helst andet. På uforklarlig vis så tog han iPad-opladeren ud og maste computerens oplader ind i sig selv, selvom det er fuldstændig umuligt. Og det kan vi ikke forklare, men det er jo det, han gjorde. Og på den måde, så var der nu 2 blinde mennesker. Og ud af de 2 blinde mennesker, og ud af det døde liv, som Adam nu har, fordi adskilt fra den eneste kilde til liv, så må man være død. Der kommer alle andre mennesker, og de har alle sammen arvet Adams døde liv. Det betyder, at nu må Gud holde os kunstigt i live, fordi vi render alle sammen rundt, fuldstændig døde, adskilt fra kilden til alt liv. Vi er blinde, vi er fattige, vi er fangne, vi er nøgne, og vi er undertrykte. Og det er fuldstændig umuligt for os at komme ud. Hvor meget kan en blind mand vælge at se? Det kan han ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Hvor meget kan en fattig vælge at blive rig? Det kan han ikke. Han kan ikke bare beslutte sig for, at nu er jeg rig. Der sker ikke noget. Vi er alle sammen i selvbedrag, og vi er alle sammen fuldstændig fortabt. Og derfor så har jeg også brug for en frelser. Så spørgsmålet er, når jeg så har den her arv som menneske, har jeg så et valg? Kan jeg gøre noget for at komme ud? Man kan også stille spørgsmålet, kunne Adam vende om, da han var faldet i synd? Kunne han vende om, da han havde fjernet sig ud af tillid til sin Gud og sin skaber? Kunne han det? Kunne han angre? Nej, det kunne han ikke. Det fandtes ikke i ham. Den eneste grund til anger, den kommer, fordi Gud, han påvirker os med sin ånd. Vi er ikke i stand til selv at vende om. Vi er ikke i stand til at ændre vores identitet. Så her er jeg, og jeg har en mor, hun hedder Lili, og hun har arvet Adams liv. Og det giver mig en syndig natur fra Adam, fordi jeg arver fra min mor, halvdelen. Så har jeg en far, han hedder Peter, og han har jo arvet Adams liv. Og så har jeg den anden halvdel af min syndige natur. Og det vil sige, at min identitet, det er, at jeg tror, at jeg er skaber, og jeg har ingen tillid til min skaber. Fordi jeg tror, at jeg er uafhængig. Jeg er selv Gud, jeg kan skabe, og jeg har ejendel. Jeg ejer noget. Og spørgsmålet er så, hvor meget godt kan man gøre ud af den identitet? Hvor meget godt kommer der ud af syndig natur? Ingenting. Ikke det fjerneste. Og i denne her uge, så kom jeg til at tænke på noget, som hjalp mig til at forstå de her ting endnu bedre. Og jeg synes, det var en virkelig fin lille lignelse. Her har vi en lille gren med blomster på. Og her har vi en anden lille gren med blomster på. Og jeg synes, de begge to er virkelig, virkelig flotte. Jeg elsker blomster. Men der er en forskel på de her 2 grene med blomster på. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kender sådan nogle blomstertræer så godt, så I ved, hvad forskellen er. Kirsebær? Nej, det er ikke kirsebær. Æbler og kirsebær, der er forslag om heroppe. Okay, nej, den øverste, det er æbler. Det er helt rigtigt.
Og den nederste, den er næsten endnu flottere. Jeg synes faktisk, det er den flotteste af dem. Det ved jeg ikke, om I er enige med mig i, men de kommer om foråret, og de er enormt flotte. Og jeg er altid meget, meget lykkelig om foråret. Jeg ved ikke, hvordan det sker, men på en eller anden måde, så jeg kan enormt godt lide vinter faktisk også. Jeg kan godt lide sne, og jeg kan godt lide den her hygge med mange lys og sådan noget. Men når foråret kommer, så føles det som om, at jeg har manglet noget hele vinteren, som jeg ikke vidste, at jeg manglede. Og så kommer de her blomstrende træer frem, og så bliver jeg bare lykkelig. Men det, som er meget spændende ved de her to grene, det er, at den ene gren, den øverste deroppe med æblerne på, eller med æbleblomsterne, den kan du røre ved og kramme omkring, og der sker ikke spor ved den. Du kan sætte pres på den, og der sker ingenting. Og til sommer, så giver den fine æbler. Så den passer meget godt med det udseende, den har. Den anden gren. Hvis du tager fat om grenen og lægger lidt pres på den, så stikker den der. Så får du sår i hænderne. Fordi inde under blomsterne, der er torne. Kan en tjørnebusk nogensinde give æbler? Nej. Og hvad med et æbletræ? Vil det nogensinde have torne? Nej, det vil det ikke. Og se, sådan er det med syndig natur. Vi kan starte med æblerne. Heroppe, der ved vi godt, at vi er en skabning, og vi har fuld tillid til skaberen. Og hernede, der tror jeg, at jeg er skaber, og jeg har ingen tillid til skabningen, eller til skaberen. Og øverst oppe, der har jeg den her tillid, den her guddommelige natur, som Adam var skabt med. Den har altid motivationen at tage for at give til nogle andre. Det vil sige, motivationen er altid kærlighed. Motivationen er altid at tjene andre. Den er formålsorienteret. Der er korrekte handlinger. Der er korrekte prioriteter. Og der er korrekte følelser. Den er, hvad den ser ud til at være. Men nedenunder, der har vi en motivation, der hedder at give for at få noget fra andre. Og det, som er meget interessant, det er, at det kan godt se godt ud udenpå. Det kan være gode handlinger, og der kan være gode følelser. Men problemet er, at hvis du lægger lidt pres på, så kommer de dårlige handlinger, så kommer de dårlige følelser, og så kommer sygdommen frem. Og det er et redskab, som Gud han bruger for at hjælpe os. Fordi når man er blind, så kan man ikke se, at man er blind. Man er så bedraget, så man kan ikke se, at man er bedraget. Der er ingen, som er bedraget, der ved, at de er bedragede. Så sker der det, efter at Adam han er fjernet sig ud af tillid til Gud, efter en del tidsrum, så beslutter skaberen sig for, eller det har han besluttet for lang tid siden, men det bliver til handling. Skaberen iklæder sig menneskehed. Og det ser sådan her ud. Fordi Gud kan ikke blive menneske, og mennesker kan ikke blive Gud. Men guddommen kom herned og iklædte sig menneskehed. Det vil sige, at han tilføjede menneskehed til sin natur. Han fik en del af sin menneskehed fra Gud Fader, og så fik han en del af sin menneskehed fra den kvinde, som bar rundt på ham, Maria. Så Gud tilføjede den sædcelle, det krævede for Maria at bære et barn. Og det som er, det er, at han så også arvede de ting fra Gud, som Adam fik, da han blev skabt, og han arvede de ting, som Maria hun bar rundt på, fordi at hun stammer fra Adam. Så hun bærer rundt på Adams døde liv, og derfor er det det eneste, hun kan give videre. Og her ser vi så Jesus, som vi snakker om. Jesus, som kommer ud af Maria og ud af Gud Fader. Han har en ånd, og han har en krop, ligesom alle andre mennesker. Og 50% af den ånd, han har, kommer fra Maria, og 50% af den krop, han har, kommer fra Maria. Det vil så også sige, at han bærer rundt på en identitet, hvor han er bedraget.
Han tror, at han er skaber. Og det er en lille smule svært at adskille, fordi han er jo skaberen. Men så længe han er menneske, så tilsidesætter han sin skaberkraft. Hernede bruger han aldrig sin skaberkraft. Så det her, det handler kun om Jesu menneskehed, ikke om hans guddommelighed. For hans guddommelighed, den var der, men den holdt en pause. På den anden side, så arvede han 50% af sin ånd fra sin himmelske far, og 50% af sin krop fra sin himmelske far. Og herover så har han en fordel, som vi ikke har. Fordi vi er kun født med illusionen om, at vi er skaber. Men Jesus er født med realiteten om, at så længe jeg er menneske her på jorden, så er jeg skabning. Det vil sige, at Jesus brugte aldrig sin syndige natur. Aldrig nogensinde. Fordi han havde sandheden altid. Du og jeg er født med en løgn, som fortæller os, at vi er skabning. Eller at vi er skaber. Og vi har ikke den anden fuldstændige tillid til Gud, som fortæller os om, hvad der er sandhed og hvad der ikke er. Og derfor så kom Jesus for at redde os. For at hjælpe os til at finde ud af, hvordan vi kan komme ud. Det, som Jesus har opnået hernede, det kan jeg også opnå. Jesus han skilte sig af med sin syndige natur, mens han var her. Og det kan jeg også komme til. Men han havde en viden om sandhed, og han havde en viden om sand identitet, som jeg ikke er født med. Hvis ikke han havde det, så kunne han ikke hjælpe mig. For det er den eneste årsag til, at han hver dag kunne komme af med sin syndige natur. Og det ser nogenlunde sådan her ud. Her er jeg. Jeg har syndig natur fra min mors side, og jeg har syndig natur, eller Adams liv, fra min fars side, og det er det eneste, jeg har. Intet andet. Her er Jesus. Han har syndig natur fra Maria, eller Adams liv fra Maria. Det vil sige løgnen, som kom fra Adam. Og så har han noget, som jeg ikke har, når jeg bliver født på den her jord. Og det er guddommelig natur, med fuld tillid til Gud, med fuld viden om, hvem jeg er, og hvem der er min kilde til liv. Jesus brugte aldrig sin syndige natur. Han gjorde intet ud af selviskhed, fordi han havde en anden natur, som kunne fortælle ham, hvad der var rigtigt og forkert. Det betyder ikke, at han ikke kunne blive fristet. Det betyder ikke, at han ikke havde en kamp. Men det betyder, at han havde en identitet, som kunne hjælpe ham til at forstå noget, som jeg ikke kan, uden at nogen griber ind i mit liv. Og hver dag, så gik han til korset og korsfæstede sin syndige natur. Hver dag, så blev den mindre og mindre og mindre, indtil den til sidst forsvandt. Og spørgsmålet er så, hvordan gjorde han det? Og det gjorde han på den måde, at han var velvidende om, at Guds tilstedeværelse altid var hos ham. Det her det er sådan en fin lille cirkel af Guds tilstedeværelse, af Guds nåde, kan man kalde det, Guds beskyttelse. Og Jesus vidste, at uanset hvad han blev udsat for, så kommer det fra hans skaber. Så kommer det fra hans far i himlen. Det vil sige, han kunne sige til Pilatus, som sagde, skal du ikke forsvare dig? Du ved, at jeg har magt til at slå dig ihjel. Der kunne han sige, du har ikke nogen som helst magt over mig, hvis ikke det var givet dig fra Gud. For Jesus vidste, at alting, hvad han blev udsat for, kommer fra Gud. Og hvorfor kommer de ting til ham? De kommer til ham for at vise ham løgnen, som bor i alle mennesker, der er på den her jord, sådan så han kunne komme af med den. Og lige så stille, i takt med, at Jesus han blev ældre, så blev prøvelserne sværere og mere vanskelige. Og han kunne se bedraget, og han kunne dræbe bedraget. Og til sidst, under de største vanskeligheder, som noget menneske på denne her jord nogensinde kommer til at opleve, så dræbte han syndig natur fuldstændig på korset, og gjorde løgnen til intethed. Og formålet med
det er, at hans liv kan blive mit liv. Et liv uden løgnen. Et liv, hvor den falske identitet ikke længere eksisterer. Men det kræver, at jeg bytter mit liv med ham. Og det kommer vi hertil. Det vil sige, her har jeg det her liv, som jeg er født med, Adams liv, som jeg har arvet. Og for at blive fri, så må jeg have mig et andet liv, en anden natur. Jeg må gå fra at være en kanal, som er i stykker, til at blive en kanal, som er afhængig af min skaber, og som altid kan give. Og den eneste, der findes, som er en kanal, der fungerer korrekt, det er Jesus. Og det er det, I kan se her. Guddommelig natur med fuld tillid til Gud. Den eneste måde, hvorpå jeg kan opnå det, det er, hvis jeg tager Jesu liv til mit liv. Hvis jeg bytter mit liv med hans liv. Mit liv må dø, og så må hans liv blive levende i mig. Og hvad betyder det egentlig? Det er jo ikke et fysisk liv, der må dø. Men det er en tanke, som må dø. Måske kan I huske et sted, hvor Paulus han siger, at vi nedbryder tankemønstre. Måske kan I huske, at Paulus skriver, at hver dag dør jeg. Måske kan I huske, at Paulus han siger, jeg gør det, jeg ikke vil, men jeg har fundet ud af, at jeg må dræbe legemets gerninger. Og når han snakker om legemets gerninger, så snakker han ikke om det fysiske legeme, men så snakker han om den syndige natur. Jeg må dræbe min måde at tænke på. Jeg må lære at tænke anderledes. Jeg må omvendes i mit hjerte. Når vi snakker om omskærelse i hjertet, så handler det om at fjerne en identitet, som fortæller os en løgn, og erstatte den med et liv, som er blevet levet hernede for vores skyld. Det vil så også sige, at når noget kommer til mig, så kommer det alt sammen fra Gud. Hvad det end måtte være. Uanset hvor ubehageligt det er. Jeg er færdig, blind, fanget og undertrykt. Og den eneste årsag til, at jeg gennemgår ting i det her liv, som er ubehageligt, det er for, at jeg må se mit hjertes tanker. Det er fordi, at Gud, han ønsker at vise mig, at det kan godt se, at grenen den er flot udenpå med alle blomsterne, men hvis jeg krammer den en lille smule, så kommer dine tjørne frem, og det gør ondt. Hvis jeg sætter pres på dig, så kommer det ud af dig, som ikke hører til i den rigtige identitet. Det er den eneste måde, hvorpå han kan vise mig, at noget er galt med mig. Det er den eneste måde, hvorpå han kan få min opmærksomhed. Så det vil sige, at de her ting, de kommer, sådan så jeg kan se mit hjerte. Det vil sige, at når jeg bliver vred, så ved jeg, at noget er galt. Når jeg bliver ked af det, så ved jeg, at noget er galt. Når jeg bliver bange, så ved jeg, at noget er galt. Når jeg vil kontrollere andre mennesker, så ved jeg, at noget er galt. Når jeg ikke elsker dem, eller når jeg ikke kan elske dem, som Gud han elsker, så ved jeg, at noget er galt. Og når jeg bliver syg, så ved jeg, at noget er galt. Alle de ting, som kommer til mig, de kommer kontrolleret af Gud. Ja, det fik jeg så heller ikke snakket om på det første slide, der hvor I så Jesus. Men her kan I se Guds tilstedeværelse, som vi snakkede om før. Og så er der de røde pile. Og grunden til, at jeg har lavet dem røde, det er fordi, at rød er kærlighedens farve. Alle de røde pile, det er de pile, som Gud han lader komme igennem til mig i sin kærlighed, i sin barmhjertighed, i sin nåde, for at hjælpe mig til at se, at noget er galt med mig. Og i min vandring, når jeg starter med at gøre min skaber til min skaber, i stedet for at gøre min omverden til min Gud, så er der nogle pile, som bliver sendt mod mig, og som bøjer af og ikke får lov til at nå ind. Er det ikke meget nådigt? Alting er sorteret. Alting er vejet, før det kommer mod mig. Der er intet, der får lov at slippe igennem, undtagen, at Gud han ser det for mit bedste. Det vil sige, der er ingenting, som nogensinde rører mig, som ikke kommer fra Gud. Og lige så stille, så øger han presset lidt. For at hjælpe mig til at se, at noget er galt.
Stadigvæk. Og lige så stille, så øger han presset lidt, og lidt mere, og lidt mere, og lidt mere. Og alt sammen, fordi han ønsker at hjælpe mig ud af mit selvbedrag. Den eneste måde, hvorpå han kan befri mig. Jeg har et lille skriftstød stående deroppe, der står, for også Kristus led for jeres skyld. Ikke bare på korset, men hver eneste dag, når han måtte dræbe sin syndige natur, når han skulle lære at leve efter sandheden. Det gjorde han. Han levede altid efter sandheden. Men for ham var det også en proces at dræbe syndig natur. Han led for jeres skyld, og efterlod jer et eksempel, for at I skal følge i hans fodspor. Så når Jesus ved, at alt, hvad der rammer mig, det kommer fra Gud, der er ikke en eneste, som har magt over mig, der er ikke noget, som kan røre mig, medmindre det er sendt fra Gud, for det er jo det, han sagde til Pilatus, så kan jeg vide, at det er nøjagtigt på samme måde for mig. Og på et tidspunkt, om ikke så længe, når verden bliver meget vanskelig at leve i, så får alle pilene lov til at ramme. Fordi at verden må se et menneske, som har elimineret trangen til at kontrollere hendes omgivelser. Verden må se et menneske, som kan elske, uanset hvad hun bliver udsat for. Uanset hvor stort et pres, uanset hvor mange løgne, uanset hvor lidt kærlighed hun møder, så vil hun stadigvæk reagere ud af Gud og i kærlighed. Og det ser nogenlunde sådan her ud i min daglige vandring. Hver dag så står jeg op, så kommer jeg til Gud, og så siger jeg, Gud, hvordan var det, dagen gik i går? Nogle gange så er det meget tydeligt for mig, langt de fleste gange, så er det meget tydeligt for mig. Alle mine fejl, og nej, ikke alle mine fejl, for heldigvis er han nådig, han skjuler mange ting for mig. Men mange af mine fejl er meget tydelige for mig. Og jeg har en hel liste af ting, som jeg siger, Gud, hvorfor gjorde jeg sådan? Hvorfor gjorde jeg sådan? Hvorfor gjorde jeg sådan? Hvorfor kan jeg ikke bare gøre det, jeg egentlig gerne vil? Men nogle gange så synes dagen egentlig at være gået okay, og jeg står op om morgenen og siger, Gud, nå, hvordan var det, dagen gik i går? Og så minder man mig alligevel om ting, hvor jeg tænker, ups, der reagerede jeg nok alligevel ud af min syndige, tornede natur, i stedet for ud af tanken om, at jeg er skabning, og jeg er Guds barn. Og så går jeg til Gud, og så siger jeg, Gud, jeg ønsker aldrig mere at gøre mig afhængig af et andet menneske. Jeg ønsker aldrig mere at blive i det her mønster. Jeg ønsker ikke at kræve noget af nogen, som ikke er til mig. Og det er det, jeg kan gøre. Jeg kan ikke fikse mit hjerte. Jeg kan ikke ændre min natur. Men jeg kan sige, Gud, jeg ønsker at være sådan her, og du må hjælpe mig med mit hjerte. Og på et tidspunkt, så vil han lære mig sandheden at kende, og sandheden vil sætte mig fri. Og lige så stille, så bytter jeg mit liv med hans. Det vil sige, min fortid bliver Jesu fortid. Og Jesu liv bliver mit liv. Det betyder også, at alt, hvad folk har gjort ved mig i fortiden, hvem har de gjort det ved? De har gjort det ved Jesus. Det er ikke længere mit. Jeg har ikke længere noget, jeg kan holde op mod andre mennesker. Fordi mit liv, det har jeg givet væk. Jeg er ikke længere offer for det, de andre har gjort i deres liv. Og Jesu liv er blevet mit liv. Så det Jesus, han har gjort i fortiden, det ligger nu på mig. Kan I se det? Det løser problemet om tilgivelse. Fordi ingen har gjort noget mod mig. De har gjort det mod Jesus. Jesus vidste godt, at jeg er ikke min egen. Jeg ejer ikke mig selv. Da han hang på korset, hvad siger han? Så siger han, jeg tilgiver dig. Nej, han siger, far, du må tilgive dem, for de ved ikke, hvad de gør. Han var udmærket klar over, at det, de gjorde mod ham, det gør de ikke mod ham. Det gør de mod hans far i himlen. Der var aldrig noget, han tog personligt på sig selv. Han følte sig ikke såret over menneskers måde at behandle ham på, fordi han levede ikke for sig selv. Han havde medlidenhed med dem, fordi han vidste, at de tror på en løgn, ellers ville de aldrig agere på den måde, som de gør. Men han tog aldrig noget personligt. Aldrig. Og i sidste ende, så skal jeg komme dertil, hvor jeg aldrig tager noget personligt. Og Jesus, han kan lære mig sandheden at kende, og sandheden vil gøre mig fri. Så jeg aldrig igen har brug for at kontrollere et andet menneske. Og vi tager lige kærligheden en gang til.
100% interesse for mit medmenneske. Og 100% frihed til mit medmenneske. Det vil sige aldrig en trang til at kontrollere, hvad de andre gør eller siger. De må gøre nøjagtigt, som de vil, og jeg har stadigvæk 100% interesse i at elske dem. Det, som ofte sker med kærlighed her i verden, det er, at vi har interesse i det andet menneske. Vi har brug for kærlighed fra det andet menneske. Du ved, mødre har meget stor interesse i deres børn. De elsker deres børn, men for det formål at få noget fra deres børn. Gud, han har interesse for sine børn på jorden. Han har interesse for sine børn. Det vil sige, altid kærlighed, men han forventer ikke at få noget tilbage. De må gøre nøjagtigt, som de vil. Kærlighed har konsekvenser. Han tillader konsekvenser for at hjælpe dem til at se, når de går på den forkerte vej, så han kan lede dem tilbage til den rigtige natur. Så han kan lede dem tilbage til det, de havde, da de var i Edens have. Men han sætter aldrig konsekvenser, fordi han bliver utålmodig, eller han bliver vred, eller nu må du høre efter. Fordi Gud, han agerer aldrig ud af en trang til at kontrollere andre. Og jeg har en lille case med, en lille lignelse, som jeg har lavet for mig selv, og jeg ved ikke, om det kan hjælpe jer, men det har hjulpet mig rigtig meget. Og det er en lille lignelse om et æbletræ. Der var en af mine gode venner, som fortalte en historie engang, og sagde, bryder æbletræet sig nogensinde om, hvem der spiser hans æbler? Og det gav mig en god idé. Så her er mit lille æbletræ. Og hvis jeg er det her æbletræ, så vil jeg altid tage, hvad jeg har brug for, og jeg vil tage det fra Gud. Og hvis jeg altid tager fra Gud, så vil jeg altid give dejlige kærlighedsæbler. Og så kommer der måske en lille dreng forbi, og han tænker, nej, det var da nogle dejlige små æbler. Dem tager jeg lige og tager en bid af. De var gode, og han har en glad dag. Og så er spørgsmålet, hvordan reagerer æbletræet? Ikke rigtigt. Altså det er jo fint. Det er jo dejligt, at nogen gerne vil have deres æbler. Ikke? Men der var en dag, hvor der kom en kvinde ind på min klinik. Og hun gjorde noget ved mine kærlighedsæbler, som mit æbletræ ikke brød sig om. Det er en af de der mennesker, som tager i dørhåndtaget, og man ved bare med det samme, når de kommer ind ad døren, at temperaturen i rummet ligesom falder en lille smule. Det bliver lidt køligt at være der. Og jeg lagde egentlig ikke enormt meget mærke til det. Jeg kunne godt lige se, du ved, hun var sådan lidt vrissende. Hvor hænger man jakken henne og sådan noget. Lidt utilfreds. Og så går det op for mig, at det er min første patient den dag. Og jeg er et menneske, som har enormt meget brug for harmoni. Og det vil sige, når jeg møder noget, som ikke er harmonisk, så er det ligesom om, så kan jeg næsten ikke bære det. Men jeg ved også, at alt, hvad Gud han sender mig, det sender han mig for min gode, for det bedste, for mit bedste. Så den her kvinde kommer ind, og så snakker vi lidt sammen, og jeg tager mit bedste og mest charmerende smil på, og tænker, Gud, nu må du hjælpe mig. Og så finder jeg nogle ting på hendes tænder, hvor jeg tænker, jeg vil gerne tage et røntgenbillede. Og den her kvinde ønsker ikke at få taget røntgenbilleder. Jeg får så taget et par røntgenbilleder alligevel, fordi at hun giver mig lov til at tage et par stykker, og så vil hun gerne vente med at have taget de andre røntgenbilleder til næste gang. Og så er spørgsmålet, har hun ret til ikke at ville have taget røntgenbilleder? Ja, det har hun da. Men en tandlæge har vel sin faglige stolthed. Og tandlægen har altid ret. Ved I godt det? Især hvis tandlægen er mig. Jeg har altid ret. Og jeg kunne bare mærke det lige med det samme. Jeg kunne mærke med det samme, at noget var galt. Jeg kunne mærke, at jeg blev irriteret. Jeg tænkte, det var da utroligt. Så kommer man den her morgen på arbejde, og man er i godt humør, og så kommer der en, som ikke vil gøre, hvad jeg siger. Og med det samme, så gik det op for mig, at jeg har et problem. Fordi et æbletræ er aldrig bekymret om, hvem der kommer og spiser af deres æbler. Et æbletræ kunne lade den sureste kvinde komme og tage en bid af æblet og kyle det langt ud over hækken, fordi det smager godt nok grimt og dårligt. Og æbletræet vil ikke ændre sin måde at vokse på,
eller sin måde at stå på, eller sin måde at bære æbler på. Er det rigtigt? Der vil ikke ske noget som helst. Og det gik op for mig, at det jeg skal lære, det er, at der, uanset hvem de er, så må de komme og spise mine kærlighedsæbler, og de må gøre nøjagtigt med dem, hvad de vil. Og jeg gik til Gud, og jeg nåede ikke at tænke hele den her æbletræslignelse igennem, vel? Det går ret hurtigt, når man bliver irriteret, og det går også forholdsvis hurtigt, når man ved, at man skal spørge om hjælp. Så jeg tænkte, Gud, hun må gerne. Hun må gøre lige, hvad hun vil. Og den dag, der hjalp Gud mig, og han hjalp mig sådan her. Og det er fantastisk, når det sker. Det er fantastisk, når det sker de dage, hvor jeg kan se, at jeg kan tage den her natur, som bare overhovedet ikke er god, og som er så forfærdelig, og som gør, at vi vil kontrollere alt omkring os. Og vi så kan tage den og smide den ud, og vi kan tage den natur, som kommer fra Gud. Og det, som skete, det var, at det gik op for mig, helt ind i hjertet, at det må hun gerne. Hun må gøre nøjagtigt, som hun vil. Og så skete der en ting til efterfølgende, som hjalp mig med at se, jeg var på vej i hvert fald. Jeg var ikke helt i mål, men jeg var på vej. En anden ting, som så skete, det var, at hun skulle op og spytte ud, jeg ved ikke, 10-15 gange, mens jeg bare pudsede hendes tænder af. Og er der noget, som man som tandlæge bare synes er enormt besværligt, så er det, når patienten hele tiden skal op og spytte ud. Altså det, og især hvis man er en lille smule sensitiv, og det er jeg. Jeg er meget sensitiv. Jeg bliver enormt let irriteret. Men jeg kunne se, at hun fik lov til at spytte ud. Jeg blev ikke irriteret på hende. Jeg var sådan lige på grænsen, og så tænkte jeg, nej, hun må gerne. Og i slutningen så sagde jeg endda, har du lyst til at spytte en gang til? Og det hjalp mig til at se, hvad er det for en frihed, vi får, når det er, at vi ved, at vi har et problem. Og det ikke er det andet menneske, der er problemet. Fordi selvfølgelig skal patienten da have lov til at komme op og spytte. Jeg så mig selv, og det jeg så, det kunne jeg ikke lide. Jeg synes, det var forfærdeligt. Og jeg tænkte, Gud, du må simpelthen hjælpe mig. Tænk, at så lille en ting kan få os ud af balance. Men det er menneskehedens skrøbelighed. Det er menneskehedens problem. Det tager ingenting at få tornene til at kigge frem. Og det er de her små ting i vores dagligdag, som vi bliver nødt til at opdage sammen med Gud. Det er de her små ting, der skal lære os, hvad det vil sige at være en kristen. Det er de her små ting, der skal lære os, hvad det vil sige at elske. Og den eneste måde, hvorpå vi kan lære at elske, det er, hvis vi bytter vores identitet med Guds identitet. Hvis vi lærer, at ingenting handler om mig. Min tid er ikke min egen. Mine penge er ikke min egen. Min familie er ikke min egen. Der er ingen, der behøver at gøre eller sige, sådan som jeg ønsker det. Og hvis jeg lærer det, så kan alle de andre have nok så mange problemer. Men jeg er ikke berørt af dem overhovedet. En anden god idé, jeg har fået af en af mine venner, det er det, som de fleste af os godt kender fra Bibelen, som hedder kærlighedskapitlet. Og det er det, som viser os, hvordan man elsker. Det er det, som viser os, hvad kærlighed egentlig er. Det, som vi har så svært ved at forstå. Der står, at kærligheden er tålmodig. Kærligheden er mild. Den misunder ikke. Kærligheden praler ikke. Den bilder sig ikke noget ind. Hvis vi stopper der, og så spørger jeg bare lige, hvem er kærligheden tålmodig med? Er kærligheden tålmodig med dem, som altid gør, hvad de skal? Nej. Hvem er kærligheden tålmodig med? Dem, som ikke er, som jeg gerne vil have, de skal være. Dem, som er irriterende. Dem, som provokerer mig. Dem, som er hyklere. Dem, som er mordere. Dem, som ikke passer til mine behov. Kærligheden gør intet usømmeligt, søger ikke sit eget, hisser sig ikke op, bærer ikke nag. Den finder ikke sin glæde i uretten, men glæder sig ved sandheden. Den tåler alt, tror alt, håber alt og udholder alt. Og så kommer den gode idé. Det her, det er mit mål. Michaela er tålmodig. Michaela er mild. Michaela misunder ikke. Michaela praler ikke. Michaela bilder sig ikke noget ind. Hun gør ikke noget usømmeligt, søger ikke sit eget. Hisser sig ikke op. Nu bliver det en lille smule besværligt, ikke? Bærer ikke nag. Når jeg er gal, så er jeg gal. Og jeg kan godt være gal i flere dage i træk.
Michala finder ikke sin glæde i uretten, men glæder sig ved sandheden. Michala tåler alt, tror alt, håber alt, udholder alt. Jeg vil opfordre dig til at sætte dit eget navn ind her. Ikke fordi vi skal blive mismodige, når vi ser på det. Fordi der er en løsning. Der er en løsning på vores problem. Men den koster noget. Den koster alt. Den koster alt, hvad du tror er dit. Fordi ingenting er dit. Men det er muligt at nå dertil. Og vi lever i en tid, hvor det aldrig har været så vigtigt som nogensinde at elske. Vi lever i en verden, hvor kærligheden aldrig har været køligere. Og den eneste måde at hjælpe den verden på, det er at elske, som Gud først har elsket os. Mit mål er at være det mest kærlige menneske, som findes på hele den her planet. Og jeg vil gerne invitere dig til at deltage i det formål. Jeg vil gerne invitere dig til at deltage i den rejse, det er at lære at elske, som ingen har elsket før. Undtagen vores Gud. Amen.